Det er dårligt. Altså tak. Det var bare godt, du siger det allerede nu, så er vi ligesom enige, Emilie. For drenge for en. Stop det. Jeg ved bare for at tage det. Du gør du ej, du gør det jo. Og så tror du, jeg er. Kom med smil til mig. Jeg vil godt sige tak til Emilie og Christina. Fordi de har været der de sidste år. Og fordi de ved, hvor hårdt det har været for mig. Og jeg er rigtig glad for, at de var der. Og jeg er glad for, at vi stadig har hinanden. Og jeg håber også, at vi har det i 2008. Og jeg er glad for, at vi ikke har økopigerne her. Og jeg er glad for, at vi har Trine og Eline. Helene ikke noget navn. Ja, det er det. Hvad med den seje gruppe? Og de andre økopigerne. Det er jer. Det skal ikke være de røde piger. Undskyld mig. Hvem er hvad? De røde. Jeg er sgu da ikke rød over. Jeg er glad for, at vi har Trine og Helene her i stedet, hvor jeg er meget mere glad for, at vi sammen med jer i økopigerne. Jeg er rigtig glad for det. Rebellerne. Jeg er rigtig glad for deres fester. Vi er rebellerne. Nej, ja, der var altid. De vilde... Nej, fordi det minder. Vi er rigtig glade for deres fester, og det er vi alle sammen. Det er alle glade for. Det er de bedste fester. Som på døj. Alt, hvad vi har haft efter Emilies hus derude hos sin far. Deres fester. Så der er det ingen tvivl. Tak for. Og så er jeg glad for, at vi har Andreas, fordi at han er så god ved Emilie. Og ellers vil jeg slet ikke acceptere dig, hvis du ikke er så god ved Emilie.